God aften. God aften. Og velkommen til den første koncert i OPUS Festival OPUS 2022. OPUS Festivalen har igennem mange år, helt tilbage fra den tidligere klaverprofessor, han har været en stor tradition her på Jysk Musikkonservatorium, men har desværre været ramt af corona-pause. Men nu er vi i gang igen. Vi har 7 koncerter klar. Mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag i denne her uge med et fantastisk program, som jeg håber, I alle sammen har fået fingre i. Man kan købe det, og ellers så kan man også købe det i pausen, tror jeg nok. Og det er ikke småting, vi skal høre. Det er mesterværker fra klaverrepertoiret fra ja, stort set hele. Alle de store komponister er med her. Det er studerende ved det Jyske Musikkonservatorium. Det er enkelte lærere. Og så er det vores besøgende i år, som er fra Vilnius, konservatoriet i Vilnius i Litauen. So welcome to all our Lithuanian guests. We are really happy to have you here. And also the professors, Alexander Tvilbit and Veronika Vitaite. Og dem er vi meget glade for, er på besøg og kan berige vores festival både med deres spil og med undervisning i løbet af ugen. Det er sådan, vi laver det, der hedder masterclasses på skift, hvor de litauiske studerende får undervisning her, og vores studerende får undervisning af de litauiske professorer. Og så har vi altså koncert hver aften, og det kommer jo forhåbentlig også jer rigtig meget til gode. Så kom endelig også igen. Jeg vil bare lige kort introducere værkerne. Der står jo meget fint om pianisterne omme bag, så det skal I endelig gå ind og læse om. Og de har også tit skrevet lidt personligt om forholdet til de stykker, de skal spille. Vi har her på konservatoriet et fortrinligt samarbejde omkring det, der hedder Gradus Junior College med klaverskolen Gradus, som kører rigtig flot og nu på, ja, kan jeg snart ikke huske, 3. og 4. år, hvor vi samarbejder om at få unge klavertalenter frem, allerede inden de går på konservatoriet. Og dem skal vi faktisk møde 2 af i aften. Den første er Emil Narbe Nielsen, og den anden er Agnes Gaup Pedersen. Jeg vil lige sige lidt om de 2 første værker. Det første værk, vi skal høre, er en første sats af en stor sonate, Brahms 3. sonate i F-mol. Selvom det er hans 3. sonate, så var han altså vældig ung. Han var i starten af 20'erne, da han skrev den. Han havde lige mødt Robert Schumann og var begyndt at arbejde på sin første symfoni, som han så først sluttede mange, mange år senere. Men man kan tydeligt høre, at det er en ny tid, det er en ny slags musik, som den her unge mand gerne vil skrive. Det er monumentalt, og det er symfonisk, og det er stort, stort musik. Majestætisk, som der også ligger i titlen. Men det er første sats, vi skal høre den sonate. Derefter skal vi høre en helt anden slags musik, som er skrevet, ja faktisk stort set ikke præcis samtidigt, men en lille smule tidligere, af vores store klaverkomponist Chopin. Det er den anden af hans 4 ballader, 4 stykker, som har et meget fortællende element, et meget varieret element, en musikalsk form, som er helt fri, men ikke desto mindre meget genial og flot og meget forskellig i de her 4 ballader. F-dur-balladen har det meget specielt, at den er meget kontrastrig. Den har et meget sådan pastoralt, landligt tema. Den starter med helt stilfærdigt, og så bliver afbrudt af et enormt stormvejr og monumentale udbrud, og så veksler de her to karakterer mellem hinanden og slutter med en stor koda. Det er en af Gisa Kumagai, som er studerende på det Jyske Musikkonservatorium, som spiller den. Men altså først velkommen til Emil Narbe Nielsen, som spiller første sats af Brahms F-mol sonate.
Ja. Jeg skal også huske at sige, at nu skal jeg ikke stå her og tage ansvaret eller æren for det hele. Festivalen her er faktisk langt hen ad vejen rigtig i høj grad arrangeret af de studerende, og i år særdeleshed af vores solistklassestuderende Vitalia Gurdevi-Jute, så hende kan man ikke sige nok tak til. Vi skal nu videre i programmet med Agnes Skav Pedersen. Jeg kan lige sige, at klaverskolen Gradus, som vi samarbejder med omkring Gradus Junior College, er ledet af Martin Lysholm Jensen, som også er vores kollega her, og de elever, som er altså elever af ham. Agnes skal spille noget Chopin igen, denne gang et lidt mere stilfærdigt stykke. En af hans nocturner, de her aftenstykker, som har en ro og en atmosfære, som mange nok vil forbinde med sådan særligt Chopin. Chopin var udover at være en fremragende klaverkomponist også enormt begejstret for sang, især bel canto operasang, og det kan man ofte høre i netop de her nocturner. Han prøver at efterligne menneskelige stemme og store sangbare linjer. Derefter så skal vi have en slutsats, tredje sats af Mozarts efterårssonate, livlig og energisk og glad musik, og genial musik, som vi kender det fra Mozart. Og så inden pausen kommer Xuan Wu fra og spiller Claude Debussy's Estamp. Et værk, der er skrevet lige omkring århundredeskiftet, lige efter den store verdensudstilling i Paris i 1900, hvor verden var stor og åben, og at alle virkede til, at alle barrierer var faldet, og der var ikke forventninger om krig i Europa mere, og sådan. Det gik jo lidt anderledes, men altså på det her tidspunkt var der en stor optimisme og en stor netop blik, i hvert fald fra Europa, ud mod resten af verden, og for at lade sig inspirere og ikke bare hugge ting. Og det kan man høre i det første stykke her, pagode, altså pagoder, som er meget stærkt inspireret af kinesisk traditionel musik, som Debussy så også har hørt der for første gang. Og det passer enormt godt med hans tonesprog, som er meget, i det her stykke i hvert fald, meget sådan flimrende og indimellem meget skarpt, men andre gange også mere stemningsfuldt. Det andet stykke, Aftener i Granada, altså i Spanien, hører man en habanera, en spansk dans, som vi måske kender det fra Carmen, folder sig ud i klaveret. Og det sidste stykke er meget passende, det hedder Haver, hvor det regner. Og der kan man simpelthen, er der noget, Debussy er god til, så er det at skrive musik, der lyder som vand, og man kan nærmest høre det drøbe ud af klaveret. Men altså, inden Xuan Wu spiller de tre Debussy-stykker, spiller Agnes Skau, Chopin og Mozart.
Thank you.
Ja. Herefter pausen skal vi høre et langt værk, eller et længere værk, i 8 satser, 8 fantasistykker, opus 12 af Robert Schumann. Inden jeg siger lidt om det, så vil jeg lige sige, at som I måske har lagt mærke til, så har vi et meget internationalt miljø her i klaverklassen på Det Jyske Musikkonservatorium. Vi har folk fra stort set hele verden. Og også et par studerende fra Kina og Japan, som I har hørt her. I Asien og i Kina, så det er lige nu, så er klassisk musik i utrolig vækst. Der er en kæmpe interesse for det blandt store dele af befolkningen. Mange børn og unge spiller det. Der bliver bygget nye koncerthus overalt og startet symfoniorkester. Og vi er rigtig glade for at kunne hjælpe nogle af de unge mennesker, som har tænkt sig at bruge deres liv på klassisk musik lidt videre ved at hjælpe dem med deres uddannelse herop. Så det var bare lige et par ord om det. Robert Schumann var komponist, men han så egentlig sig selv i lige så høj grad som litterær, skribent, intellektuel, kunstner, alt muligt. Og uanset hvad han beskæftigede sig med, så var det her den romantiske idé om fantasien, den her evne, vi har som mennesker til at få noget til at finde, som ikke er der endnu, og som vi ikke havde forestillet os endnu, den ligger meget stærkt hos ham. Og han har skrevet et værk, der hedder Fantasi, simpelthen, men han har også de her fantasistykker, som også har forskellige inspirationer fra digter, han kendte osv., det vil jeg ikke gå ind i. Men det er altså 8 karakterstykker, som er meget forskellige, og jeg kan da lige gå igennem titlen af Des Abends, altså aften, en aftenstemning, som er lidt om den, vi hørte i Chopin, men med et helt andet, og meget mere, kan man sige, struktureret udtryk, tror jeg godt, man kan sige. Vi har afsvung, et opsving, men ikke bare i økonomisk forstand, men også i emotionel forstand. Der er noget, der er på færre, man ikke helt kan kontrollere på alle mulige måder. Tredje sats er et spørgsmål. Hvorfor? Så må vi selv tænke os til svaret. Det siger musikken. Grillen. De her mærkelige tanker, man kan få, hvordan det hele flagrer omkring på alle mulige måder og skubber til en. Det kører man meget tydeligt i musikken. En den art, som ikke, som man kunne tro, måske er en nocturne, men tværtimod en forestilling om et uroligt hav og en masse følelser. Der er alt muligt på spil her. Det er alt det her i natten, som man heller ikke kan kontrollere. En fabel, det 6. stykke, 2 forskellige dyr har vi nok. Et langsomt dyr og et hurtigere dyr, som efterhånden indgår i en dialog og bliver rigtig vilde. Og der kommer en meget lang fortælling, som så falder til ro igen, med en meget belærende pointe, kan vi jo nok forestille os. Traumesviger, igen lidt stemningen fra de her griller, eller fra natten. Den her fantasi, der også nogle gange kan løbe lidt løbsk afsted med en, man ved ikke, hvor den ender. Forvirrende rundt på klaveret i alle mulige retninger, alle mulige tonarter. Og til sidst en stor afslutning. Den sådan mest klassiske, kan man sige, endte for leadsangens er til ende, og slutter i en stor, hvad kan man sige, udadvendt meget flot sangborg, næsten sådan korisk finale, som æbber ud til sidst. Robert Schumann 8, fantasistykke opus 12 med Schwanto Pan. God fornøjelse.
Thank you.